Vi vil godt fortælle lidt om kemisk binding. Formålet ved øvelsen er, at vi skal undersøge, hvorvidt forskellige halogenforbindelser er ionforbindelser eller molekylforbindelser. Og for at finde ud af, om det er en ionbinding eller en kovalent binding, så er du skal have elektronegativiteten i de forskellige stoffer. For eksempel hvis du tager for eksempel her natriumklorid, så kan du gøre brug af p-table, hvor der vi går ind og finder natrium. Her der står der, at dens elektronegativitet det er 0,93. Det minuser du så med, det minuser med klor, hvor der du går ind på p-table igen og finder klor, hvor du så kan gå ind ned og kigge og sige, at klor det har en elektronegativitet på 3,16, hvor så at du minuser 3,16 med 0,93, hvilket så giver en forskel på 2,23, hvilket så viser, at heroppe i vores skema, at når det er, at den er over, når det er, at den er større end 2, fordi vores det var 2,23, så kan du se herover, at det er en ionbinding. Og hvis det var, det skulle være en kovalentbinding, så skulle den være enten mellem 1,6 og 2,0, så skulle begge atomer ikke være metaller, eller så skulle den bare være mindre end 0,5. Nu vil vi gerne fortælle lidt om sikkerhed. Derfor har vi fundet 5 forskellige stoffer, vi skal arbejde med, og vi har fundet navn på dem. Fremmærkninger har vi også fundet, som viser, at det er meget brandfarligt. H-sætninger viser, at det er meget brandfarlig væske og damp. Derfor er P-sætninger, at man skal holde det væk fra gnister, varme, og man må helst ikke få det til kontakt med huden. Derfor skal vi bruge briller, handsker og frakke. Dette er de forbehold, man skal tage, når man arbejder med disse stoffer. Vi har skulle se, om der var bundfald eller ej, og der har vi taget de her 4 stoffer her og blandet sammen med sølvnitrat. Og det viser så her, at alle på nær diklor og metan giver bundfald. Vi har her et eksempel på bundfald. Vi har her natriumkloriden, som bliver sammen med sølvnitraten. Før natriumkloriden og sølvnitraten bliver blandet sammen, der er de begge to væsker. Så efter de bliver blandet sammen her, så kan man se, at det bliver til natriumnitrat, som stadigvæk bliver til en væske. Men derimod så bliver sølvkloriden til bundfald, hvilket vi har markeret her med et S. Og så har vi valgt at vise jer her 2 af vores forsøg. Det første forsøg her, det er med sølvnitrat blandet med natriumbromid. Ja, og så har vi vores andet forsøg her, hvor der vi blander sølvnitrat med natriumiodid.